Godt og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. Det er jo gået hen og blevet onsdag, så det er Webshop Wednesday i dag. Jeg elsker Webshop Wednesday. Webshop Wednesday er jo dagen, hvor vi tager en website, kigger på den, finder ud af, hvad man kan gøre bedre, og hvor vi kan lære nogle tips og tricks, når vi går igennem siden. I dag, der skal vi kigge på legesiden.dk. En Lego salgside. Jeg er vild med Lego, det skal ikke være nogen hemmelighed. Så jeg glæder mig rigtig meget til at gå igennem Mathias' webshop. Lad os straks kom i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du driver din webshop frem, så klik meget gerne på abonner hernede under. Er det første gang, at du er forbi her på Webshop Wednesday, så ganske kort omkring konceptet. Det, som vi gør her om onsdagen, det er, at vi gennemgår en webshop. Det kunne være din webshop, vi gennemgår næste onsdag. Der er to måder at komme i betragtning på. Den ene, det er, at du går ind på morningshow.dk, og derinde tilmelder din webshop til en gratis gennemgang. Eller du gør det, at du lige smider en URL, altså din adresse til din webshop, hernede under i kommentaren. Og så kan det være, at vi allerede tager fat i din webshop på næste onsdag. Det, som vi skal tage fat i i dag, det er legesiden.dk, og det er Mathias Madsen, som faktisk har været inde forbi themorningshow.dk, og faktisk derinde bedt om en gennemgang af sin webshop her. Den webshop, vi skal kigge på, det er en Dandomain webshop, og jeg har fulgt den over en periode, fordi Mathias faktisk har skrevet tidligere, og nu ser det ud som om, han er ved at være færdig med første runde af det at få lanceret sin webshop. Jeg synes faktisk, at den er kommet rigtig godt fra start. Det er sådan en rigtig Lego-side. Man får lyst til at lege med Lego, når man rammer sejtet. Nu er jeg selv måske lidt en Lego til også. Det er svært at frakende sig lysten til at lege med Lego. Lego kan bare et eller andet. Der er en fed historie bag ved produktet, og det er udfordringens fantasi. Man kan rigtig meget med Lego. Nå, det var egentlig Lego, men jeg synes bare, det er en fed idé at lave en webshop, som koncentrerer sig omkring en niche. Nu kan man sige, at Lego er måske et af de punkter, hvor man virkelig kan møde noget konkurrence derude. Der er jo rigtig mange mennesker, der sælger Lego. Omvendt, så er der også rigtig mange mennesker, som sælger tøj, og som sælger strømper, og som sælger underbukser, selvfølgelig også tøj. Men at man nicher ned og siger, nu vil jeg lave en webshop, der handler om lige præcis én niche. Jeg tror, at det er en rigtig god og klog strategi at vælge, når man skal ud og bygge en webshop op, der siger, hvad er min passion? Hvad er det, jeg selv brænder for at lave? Er det perler? Jeg så ført en udsendelse i TV her den anden dag med en dame, som havde lavet en perleplade. Jeg ved ikke, om den var 3x4 meter eller sådan noget. Kæmpe, kæmpe stor. Og hun havde over 1 million perler i sit hjem. Hun sidder og nuller med de her perler. Jamen, der findes jo også webshops, som lever af kun at sælge perler, men det at have en passion og det at brænde for noget, betyder også, at man kan lave en hjemmeside og en kommunikation og en webshop efterfølgende, som virkelig er spot on på produktet. Ja, jeg har selv lavet en webshop en gang om strømper. Det er ikke fordi, jeg brænder for strømper, jeg brænder for det at lave en webshop. Så derfor gik det faktisk relativt fornuftigt med den her strømpe-webshop, selvom der er masser, der sælger strømper. Så budskabet er lidt her, hvis du sidder og får lyst til at starte en webshop, så er det bedste råd, jeg kan give dig. Gå i gang, find din passion, hvad er det, du interesserer dig for, og kast dig ud i det. Jeg tænker ikke nu, vi skal kaste os over legesiden.dk, som Mathias har indsendt her. Den er mega fed niche-site omkring Lego. Vi hopper på computeren og går straks i gang. Så når man kommer ind på legesiden her.dk, så rammer jeg noget her, som der gør mig rigtig glad. Der er lavet en pop-up på siden her, og en pop-up er bare så vigtigt. Det er super vigtigt, at man fanger folk, når man kommer ind på sitet, og man ligesom her kommunikerer og siger, at her er der faktisk en mulighed for at tilmelde sig et nyhedsbrev eller ens kundeklub. Det man så kan tage fat i her, det er, at det hernede med gråt, der står der tilmeld dig og få 10% rabat på den næste ordre. Og oppe i toppen står der så tilmeld nyhedsbrev, tilmeld dig til vores nyhedsbrev osv. Jeg vil bytte rundt på de to ting. Det handler om, at vi får nogle tilmeldinger til nyhedsbrevet, og så vil jeg ikke kalde det for et nyhedsbrev. Jeg vil kalde det for legeside nyt eller et eller andet, hvor man i stedet for at kalde det for et nyhedsbrev, prøver at sælge det lidt som en kundeklub.
lejesiden Kundeklubben. Bliv medlem af Kundeklubben og spar 10% på din næste ordre. Og så lad være med at skrive næste ordre, hvis den ordre, man sparer 10% på, det er den ordre, der er på siden lige nu. Det vil sige, hvis jeg fylder mit fornavn og e-mailadresse, I får altså 10%, som jeg kan bruge med det samme. Eller er det først på min ordre, når jeg har bestilt en ordre? Altså er det min næste ordre, eller er det min næste ordre igen? Og der er kommunikation svær. Så det, jeg vil skrive på pop-up i stedet for, det er at spare 10% på webshoppen, udfyldt med din e-mailadresse herunder, så sender vi dig straks din rabatkode, som du kan bruge med det samme. Velkommen i Lego, må ikke kalde det Lego-klubben, så bliver der ballade, men kald det for eksempel legesiden. Eller begynd legen med at blive medlem i klubben, spare 10% på alt i shoppen. Bum! Lad være med at skrive det næste ordre. Folk forstår det ikke. Det her med næste ordre, hvornår det er det nu, eller er det næste gang, jeg køber noget. Og det er jo selvfølgelig det samme, anyway, jeg vil gøre det. Men bortset fra den ting, så det her med at lave et nyhedsbrev er pissegodt. Jeg elsker det. Det er godt set. Der er ikke så meget pjat der. Det er det, man skal gøre. Og det er jo udfyldt med e-mailadresse. Det tror jeg faktisk, jeg vil gøre med det samme, for jeg kunne egentlig godt tænke mig at følge siden her. Sådan der. Og så tilmelder jeg mig simpelthen bare. Tak for din tilmelding. Og så står der en fin Lego-mand der og siger tak, og det synes jeg er super fedt, at man ligesom kører igennem, at det er Lego hele vejen. Det kan næsten ikke blive meget bedre. Der skal så bare ikke stå nyhedsbrev, men vores kundeklub. Og det er små ting, men det betyder bare flere tilmeldinger på sitet, man ikke kalder det for. Et nyhedsbrev, man kalder det for en kundeklub. Godt, vi lukker pop-up'en. Hvad rammer jeg ellers, når jeg kommer ind på siden her? Der er en fin forside, der er et udmærket billede her, og billedet her er velkommen til lejesiden, det synes jeg er udmærket, fordi det er jo trods alt lejesiden, der er brandet. Man kunne så sige velkommen til lejesiden, specialister i Lego, hvis det er det, man er, og det tror jeg lidt, det er. Nu har jeg kigget lidt på siden, det er meget Lego, så jeg vil nok sige, lejen begynder her, find dine Lego-klodser eller et eller andet. Hvor langt man nu må gå i forhold til, hvordan Legos brand guide er på de her ting. Der er sikkert nogle ret skrabe krav til, hvad Lego de vil være med til og ikke være med til. Men meget fint her, at der er med det samme en mulighed for at sige, se udvalget. Perfekt. Godt lige, der er en call to action. Og så er der her en fin tekst. Og igen en Lego-mand herude, placeret meget fint. Vi kan lige prøve at se, hvordan han ser ud. Jamen han hedder jo så Lego Lokomotivfører. Og det er jo et eller andet sted også meget cool, at det er det, der er lavet. Jeg vil så ikke gemme den som en PNG, men som en JPG. Med en hvid baggrund, fordi at den står på en hvid baggrund her, så er der ingen grund til at lave en PNG-billede. PNG-billeder vejer en lille bitte smule mere end et JPG-billede, og det vil sige, at det tager længere tid at downloade, og vi skal have så hurtigt en webshop som muligt, for at tilfredsstille både de besøgende og Google. Teksten her synes jeg er rigtig, rigtig fin. Det jeg ville gøre, det var, at jeg her lige ville cut den op en gang, og lige lave et afsnit, og så vil jeg her bruge en H2-tekst, og ligesom få gjort opmærksom på, at det er det, vi har med at gøre. Det her med, at man har formatering af sine tekster. At man har en H1. Det kan da være H1-siden faktisk her. Her på legesiden sælger vi et bredt udvalg Lego. Det kan godt være min H1, for der er ikke nogen andre tekster. Min hovedoverskrift 1. Fordi det er også det, som jeg gerne bliver fundet på, hvis nogen de leder efter mig på Google. Så kan man sige i teksten herunder, lige få den flyttet lidt ned og lave lidt luft i, og meget gerne skrive noget mere tekst. Det er meget fint, at der kommer tekst på. Jo mere tekst, jo bedre. Det er roligt, bestille dine gaver via et god tid, ved 360 dages byttegaranti. Derudover kan du opnå gratis fragt ved køb på minimum 400 kroner. Det kommer man hurtigt til, når man køber Lego. Det er der ikke så mange ben i. 6 gode grunde til at handle hos legesiden, og der står hurtig levering og sådan noget. Synes jeg er super fint. Meget fint, at man har gjort det. Og nede i bunden står det her, der står det på et billede, og så har man faktisk også gjort det smart, at man har skrevet det ud ned under et tekst. Så der faktisk er en chance for, at Google også kan finde de her ting, synes jeg er rigtig fint. Og her der er der sådan en mulighed for at sende en mail, og så har vi fået det delt op i kategorier her, synes jeg er super fedt, i forhold til alderstrinnet, og så er der også i forhold til, hvad det er for nogle pakker, man er ude efter. Og det synes jeg jo er super smart det her. Og det er jo lavet med nogle fine og lidt sjove ikoner, som gør det muligt for folk at finde de her ting, og det synes jeg er rigtig sjovt. Spar som minimum altid 10% på vejledende udsalgspriser. Lidt mere tekst, og så har vi noget hernede, som jeg synes, der er rigtig, rigtig fedt. Der er udvalgte produkter. Det er ikke det, jeg synes, der er fedt. Det kommer bare til at køre for langt ned. Det, jeg synes, der er sjovt her, det er, at man har valgt at lægge en video, en kender du historien om Lego? Og der har man så lavet en side her, hvor der ligger en video. Og videoen er taget fra YouTube. Jeg ville gøre det, at jeg ikke ville have, at folk skulle klikke over på den her lille landing page, men jeg vil implementere videoen direkte på forsiden. Før videoen her, hvis du ikke har set den,
Den er super fed. Gå ind på legesiden, find videoen og se den her historie, den her animationshistorie omkring Lego. Det er verdensklasse. Man får virkelig det her, hvordan er Lego startet, hele iværksætter-eventyret, alle de her ting på plads. Jeg synes, det er super fedt. Nå, det var lige en tidsspring. Jeg er måske lidt passioneret omkring Lego. Jeg er nok svært ved at skjule det. Men jeg vil lægge den her The Lego Story på forsiden som en video med det samme. Og ligesom der får folk grebet, for det er faktisk en rigtig god historie. Den tager 17 minutter, det er rigtigt, men de fleste, de vil se de første par minutter af den, for den er faktisk rigtig, rigtig flot lavet. Og så hernede, der er der sådan noget malark. Man kan downloade et gratis maleri herinde, og så det er jo selvfølgelig Lego-billederne. Ej, hvor er det smart lavet det her. Så kan man simpelthen her downloade de her PDF'er, og få dem ned på sin computer og stikke dem til ungerne, og så kan de, man nu har, lige sidde og male lidt. Og det er jo gratis, og giveaways er super nice. Nu har jeg ikke tjekket nyhedsbrevet, men det vil være super fedt, hvis når man tilmelder sig, at man også lige får sådan et link her til de her gratis mal-selvtegninger. For det er jeg ret sikker på, at der er mange, der vil synes er rigtig, rigtig nice. Det er en god idé lige at stikke ungerne den her. Så gode ting her, synes jeg faktisk. Det jeg savner lidt på forsiden her, det er noget tekst. Lad os prøve at google den en gang, bare lige for sjov skyld og ballade en gang, og se hvordan resultatet ser ud derude. Ja, se, der står legesiden. Vi er øjeblikket klar med at klargøre webshoppen til åbning. Ah, vi glæder os til at se dig tilmelde nyhedsbrevet, indtil vi åbner Candu. Den er vel egentlig åben, eller er den ikke åben? Det er måske en forglemmelse. Lad os prøve at kigge på metatagget herinde, om man har fået det ændret. Det har man ikke rigtigt. Der står en title tag her, der er også noget tekst. Det er nok ikke der, jeg skal finde title og meta tag. Hvis det er, så er det i hvert fald en god idé at få kigget ind i title og meta tags på siden her, og få de her ting rettet. Fordi folk, der finder på det der, de vil ikke klikke på det, få det skrevet ud over i søgeresultatet. Legesiden her begynder at lege med Lego et eller andet, fordi det er en Lego side. Det gør ikke noget, at man markerer det Lego, man har, for at komme til at ranke på det her. Så det vil jeg nok foreslå, at man lige får kigget ind i. Godt. Lad os prøve at kigge på en produktkategori. Vi tager den, der hedder plus 12. Det kan være, der var noget til mig. Det er jo ikke til at vide. Kigger ned over siden her. Og igen, der er lidt opgaver omkring det her med at formatere tekst, sådan at man får en H1-tekst, altså en hovedoverskrift 1-tekst, som indeholder Lego-sæt til alle børn i alderen plus 12 år. Altså her, der vil jeg sådan set, det der, det vil jeg måske lave om til en H1, sådan måske omformuleret lidt. Find Lego-sæt til børn, som er i alderen 12 år plus i H1, og så en H2 nedunder med noget mere omkring det her Lego, og så lige en tekst. Men ellers er det meget fint, der er de her Lego-kasser hernede af, og det er jo super smukt. Lad os prøve bare at tage et enkelt produkt. Hvis man skal sidde og arbejde meget med tekst, så sørg for, at man har en god tekst i toppen og lægge en tekst ind i bunden. Jeg ved ikke, om temaet her tillader det, men jo mere tekst man har på de her ting, jo bedre er det generelt. Selvfølgelig en øvre grænse. 600-800 ord skal man ikke skrive mere, så er man ligesom beskrevet det, der skal beskrives. Lad os bare prøve at tage den her rutsjebane og se en gang. Der har vi også en, ja, det er produktet udsolgt. Skidt nu være med det, men prøv at se her. Vi har her en super fed tekst. Alt det tekst, man overhovedet kan ønske sig omkring det her produkt, det ligger hernede. Teksten her er en lille smule wall of text. Og der vil jeg jo nok sørge for lige at fordele teksten op i nogle flere afsnit. Brug fed og kursiv for ligesom at gøre det spændende at læse. Og markere min keywords, det jeg gerne vil fundet på, med fed og kursiv. For det giver også en mulighed for Google, ligesom kan aflæse, hvad der siden her den går på. Her der er der en rigtig, rigtig fint link tilbage. Jeg kan gå tilbage til kategorien omkring det her Lego her. Og det er rigtig fedt lavet, fordi så får man intern linkstruktur. Stor plus for det. Mathias, det er verdensklasse arbejde, du har fået lavet. Lad os bare prøve at hoppe tilbage til vores Lego her. Og den står herop. Og det her nummer her, det er jo Lego-kassen. Så det er rigtig, rigtig godt set, for det giver faktisk lige præcis den her ekstra mulighed for, at man kan gå ud og google den her kasse. Skal vi ikke prøve det? Det kunne være sjovt, så vi måske kunne finde lige præcis den her kasse. Og den står selvfølgelig her. Det er super fint. Men igen, vi vil gerne informere om, at vi bliver set google på din enhed. Der skal simpelthen arbejde som lige et title og metatag beskrivelse. Det er ekstremt vigtigt, at der bliver arbejdet med title og metatag beskrivelse. Jeg skal nok lige smide et link ned under videoen her omkring title og metatag, og hvad det er, man skal lægge mærke til, og hvordan man finder de forskellige søgeord, hvordan man får de her skrevet, så man kommer rigtig godt afsted derude. Super vigtigt, super vigtigt. Men ellers, rigtig, rigtig fint her faktisk. Ligger højere end nu. Jeg har også lige besøgt sitet, og Google kan jo godt se, at jeg har været på siden før. Sådan det. Det, der ligger i det her, det er at stille dig i kø for den ultimative oplevelse, osv.
lad være med at skrive det samme, som de andre har skrevet på de her ting. BR legetøj kan man ikke slås med. Det er håbløst. Sørg for at få formuleret din egen title og metatag beskrivelse, sådan at der er en chance for, at du fremstår lidt unikt, og Google måske synes, det er lige præcis dig, der skal ligge øverst eller på forsiden af produktsiderne her. Men ellers synes jeg bare, at siden er rigtig fin. Title, metatag beskrivelse, absolut must. Sørg for at få lavet din produktformatering, eller din formatering af dine tekster rigtig godt, og det, så ender du altså ud i det her problem, at det bliver lidt wall of text, og Google har svært ved at indeksere varerne. Men bortset fra det, super fed side. Ingen tvivl om den sag, der er blevet arbejdet rigtig meget med tingene, og jeg synes, det er mega nice. Det her med, at produktet er udsolgt, jamen, det er jo hvad det er. Måske skulle man så lave en mulighed for, at folk kan skrive sig op på en liste, og så senere få varen leveret. Hvis det er muligt at gøre det, så vil jeg gøre det med det samme. Der er i hvert fald en mulighed for at få kunder til at stå i kø efter et givet produkt. Det var den korte gennemgang af siden her. Jeg synes, der var rigtig mange ting, som er lavet rigtigt. Hvis man sådan skal opsummere det lidt, og det har jeg allerede gjort lidt, så handler det altså om title og metatag beskrivelse, det handler om tekstformatering. Og jeg skal nok smide et par links hernede under, sådan at man lige kan få fuldt op på de ting. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til det, som der har været gået igennem her i dag, så er du meget velkommen til lige at smide et spørgsmål ned i beskrivelsen. Hvis du synes, at videoen her den var god, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen like, tryk på abonner, måske endda tryk på klokken, så vil du nemlig få en besked i fremtiden næste gang, der er en udsendelse her fra The Morning Show. Hvis du gerne vil have et SEO-kursus, dagens sidste tilbud, så har jeg et gratis SEO-kursus, som du er velkommen til at hente inde på morningshow.dk/SEO, og der kan du kvit og frit hente et SEO-kursus, som trækker dig igennem basis nogle af de ting, vi har været igennem i dag, plus et par ekstra fif og tips og tricks til, hvordan man kan optimere sin webshop. Du er meget velkommen. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen i fremtiden. Og husk Lego, leg godt, leg med dit webshop, så vil du også komme til at ligge højere i Google og få væsentligt flere kunder forbi din shop. Vi snakkes ved. Hej!